Så jeg er ked af, at I hurtigt var nødt til at lave sådan et lille afbræk. Jeg fik lige besøg, så det var jeg lige nødt til. Vi kom til, at man skulle trykke på se-billedet, komme hen til sin nye side her, klikke op på sin URL, Ctrl-C, eller højreklik og copy, eller kopiere, og så sætter vi det simpelthen ind mellem de her to udråbstegn. Hvis den ikke allerede, ikke udråbstegn, gåseøjne. Hvis den ikke allerede har lavet dem for jer, som min bare gjorde, så husk at lave dem selv. Så er der et foran der, hvor linket starter, og et bagefter. Så lukker vi vores link her, og så prøver vi at reload vores side. Og vi skal lige huske at gemme først, og reload siden. Men Simon, der skete jo ikke noget. Hvad er det for noget? Hvorfor skete der ikke noget? Ja, det er fordi, der er jo ingen, der rigtig har lyst til at have sådan et her link liggende. Det er der ikke rigtig nogen, der har. Og nu bliver jeg sådan helt... det var ikke meningen, at jeg ville lave et billede lige nu. Eller nu er jeg kommet ind på et billede. Det var forkert. Det må jeg undskylde. Der er ingen grund til at linke til et billede. Vi prøver bare at tage en normal hjemmeside i stedet for. Det er fordi, jeg vil vise, hvordan I lige sætter et billede bagefter. Og det er der, vi skal bruge det her billede. Så bare lad det stå åbent, vi skal bruge det igen bagefter. Så jeg går ind på ungdomsskolens hjemmeside her. Det er hvilken som helst hjemmeside. Og så kopierer jeg bare deres link her. Og så sætter jeg det ind her i stedet for. Sådan der. Så giver det nemlig lidt mere mening, det jeg ville skulle til at sige. Men ja, der sker stadigvæk ikke noget. Og det er fordi, det er sjældent, hvis I ser på hjemmesider. Man vil ikke have, der skal stå HTTP, something. Det er jo ikke rigtigt det, du vil have, der skal stå. Så derfor, det man skriver her imellem, det er det, der kommer til at stå. Det er det, linket kommer til at hedde. Så hvis jeg nu skriver Rødovre Ungdomsskole, og så gemmer jeg, og reloader. Så kan I se, så har vi Rødovre Ungdomsskole. Det kan vi trykke på, og så kommer vi ind på deres hjemmeside. Det er jo super. Og jeg kan se, der er sgu også et fint lille hold her. Nå, det er jeg ikke lukket ind, så det kan jeg ikke. Nå. I hvert fald, det hold kunne man godt overveje, at man skulle på, var. Nå, lad os gå tilbage til hjemmesiden. Nu har jeg vores fine link. Nu hintede jeg jo lidt til, at vi skulle lægge et billede ind. Så lad os gøre det. Okay, og nu sidder vi og tænker, hvordan, lad os nu forklare, at jeg ikke kan finde ud af at sætte et billede ind. Eller ikke kan huske det i hvert fald. Hvordan er det nu, man gør det? Hvad gør man så? Så er jeg jo helt stok, så kan jeg ikke gøre nogen ting. Jeg har jo Google, der kan hjælpe os. Så hvis vi åbner en ny fan her, og så søger vi på image HTML tag. Så for eksempel, jeg søger på image HTML tag, fordi at jeg vil gerne sætte et billede ind, og jeg vil gerne vide, hvilket HTML tag den nu har. Det samme kan gøre, hvis I gerne vil søge på video eller på alt muligt andet. Det første link, der kommer op, vil næsten altid være det her V3 Schools. Og det er rigtig godt at bruge. I kan også se, at jeg har trykket på den før, for jeg prøvede at lave videoen tidligere, men den blev nemlig ikke så god. Så den trykker vi på. Og så kan I se, så har den et fint eksempel her på, hvad man skal indsætte. Jeg vil sige, at den er ikke altid helt god, fordi det her ord, det vil vi ikke rigtig bruge til noget. Så, men nu kan jeg i hvert fald se, at man skulle skrive img, src, og så sin billedefil. Det var super. Så kan vi godt komme i gang. Så vi skriver img, src, og så finder vi linket her til vores billede. Igen, hvis jeg går for hurtigt, så virkelig bare pause den, og lige komme op og følge med. Jeg gør det nemlig hurtigt. Jeg forventer, at I skal pause mange gange. Og så lukker vi det. Vi gemmer, og vi reloader. Hey, så var der et billede af Poppy. Fantastisk. Men Simon, er det ikke lidt stort? Er det ikke et lidt stort billede af Poppy, det der? Og jo, det er jeg ret i. Det er nemlig stort. Det var også det, som det her width og height, det gjorde. Men vi gider ikke have width og height stående inde i vores tag her. Fordi det bliver besværligt senere. Så det vi gør, nu har jeg hentet lidt til, at vi skulle bruge det her HTML. Ikke HTML, det her CSS, som vi også har kigget på til timerne. Men så lad os prøve det. Så CSS, det er jo det, der kan give det stil. Og derfor laver man også et style tag. Men stilen, altså de ting, jeg kommer til at skrive i stilen, det er jo ikke noget, der skal stå
på hjemmesiden. Så det er derfor, jeg skriver det op i head. Fordi det er noget som metadata, som hjemmesiden skal bruge til at sige, jeg kan se, der er et billede her, hvor stort skal det være? De har forklaret mig, hvor stort det skal være. Så igen, metadata, det er det der. Og her kan vi så skrive img, fordi vi vil gerne give noget stil til vores image tag. Og så laver vi de her 2 tuborgklammer, hedder det, eller curly braces på engelsk. Og det er simpelthen for at sige, alt hvad der er inde i de her curly braces, eller tuborgklammer, det hører til vores image tag. Så hvis vi for eksempel skriver width betyder bredde, og 50%, og så vil sige, man skriver det, man gerne vil ændre på, så skriver man kolon bagefter, og så skriver man den værdi, man gerne vil ændre det med, og så semikolon for at sige, nu er vi færdige med det. Cool. Så trykker vi igen, og vi reloader siden. Så kan I se, så bliver det noget mindre. Nu er det så 50% bredde af vores hjemmeside. Så hvis vi gør det mindre her, så bliver det ved med at kunne være 50%, så I kan se, at det kan cirka være præcis et billede mere her. Og det vil også sige, at når vi forstørrer det, så bliver billedet større. Og det er jo fantastisk. Det gode ved HTML, nu kan I måske ikke mærke til de klogere, eller dem, der lige tænker lidt længere frem, sidder og tænker, jamen Simon, vi har kun sagt, bredden skal ændre sig. Højden, hvorfor ændrer den sig også? Det burde den gøre det. Og ja, det er godt tænkt, godt spørgsmål. Det er simpelthen fordi, at højden står automatisk til den værdi, der hedder auto. Det betyder, at den automatisk følger de andre ting. Det er simpelthen det, man kalder en dynamisk variabel. Det behøver I ikke tænke på, men jeg vil lige nævne det, fordi det er ikke altid, at de ting, de gør det af sig selv. Og der er nogle gange, man skal fortælle den, at den skal gøre det. Så hvis I kommer ind i sådan nogle problemer, så ved I, at I skal bare spørge mig. Nu tænker jeg måske 50%. Hvorfor skrive procent? Det er nu, hvis vi gerne vil have, den skal have en bestemt størrelse hele tiden. Jamen, så kunne vi skrive 50 pixels, så 50 px. Og nu har vi et meget lille billede. Men det vil så også sige, at den altså ikke bliver større eller mindre, når vi flytter på hjemmesiden. Og det kan nogle gange godt være et problem, fordi hvis der er så en, der åbner hjemmesiden på sin telefon, jamen så er 50 pixels måske meget sværere at se, end der på en stor skærm. Så derfor så vidt muligt, så brug procent. Og det er sådan nogle ting, man kommer til at bakse og bøvle lidt med. Sådan der. Jo, vi kan lige for at vise, at man kan lave mere end en, kan vi sige, ting i sådan et style tag her, eller sådan en style class, eller hvad man nu kalder det. Så kan vi skrive for eksempel border. Og vi kan skrive 10 pixels. Vi kan gøre den solid, og vi kan gøre den rød. Gemmer. Og reload. Det kan, ja. Det er min fejl, det kan man slet ikke gøre på billeder, det der. Bare glem, hvad I sagde der. Det kan man ikke gøre på billeder. Så lad os lige prøve bare at lave body. Så vil vi gerne ændre på body tagget. Så nu har vi både en body og en image. Og body, der kan vi så skrive color red. Så tager jeg lige 2 sekunder nu og tænk, hvad gør det her? Fordi det gør nemlig ikke det, som I tror, det gør. Det vil jeg gætte på i hvert fald. Så jeg gemmer, tager en kop sluk kaffe, mens I pauser og tænker. Og så reloader vi siden. Yes. Det kunne selvfølgelig godt være, at I tænkte, at den gjorde det her. Så er det flot. Godt for jer. Det var godt tænkt. Det er nemlig, at color, det giver alt det indhold, der er i body. Så alt H1 er jo indhold, H2 er indhold, listen er et indhold, osv. Det giver den farven, vi har sagt. Noget som A her, der kan jeg se, den har ikke ændret farve. Men det er fordi, at A-tagget, det i forvejen har en bestemt farve. Man kan godt ændre den farve, men så i stedet for at skrive body her, så skulle jeg skrive A. Hvis man gerne vil ændre, for eksempel det, som jeg troede, I nok ville tænke, det er baggrunden, så det der hvidt her. Hvis man gerne vil ændre det, så skriver man background color. Og der kan vi skrive blue. Jeg tror faktisk, det skal være småt. Ja. Det kan også være, at det virker med stort. Who knows. Reloader. Og så er baggrundsfarven blå. Men jeg tror, jeg stopper videoen her. Den er allerede blevet lang nok.
Og det her CSS, det kommer vi til at snakke mere om i næste video, hvis jeg lige får tid og lyst til at lave den. Så jeg håber, det her det var fint nok for jer. Det er egentlig bare, som sagt til at starte med, det skal være sådan en referencevideo, altså sådan en, I kan gå tilbage og kigge på, sådan, hvordan var det nu hvad var det nu, at det her, det betød, og så videre. Det er også derfor, jeg snakket så meget i den i forhold til at, altså, jeg tror, videoen har været en halv time, måske endda mere, for at skrive alt det her. Det var jo ikke særlig meget. Så jeg håber, I nåede det, og jeg glæder mig til at se jer på mandag, og håber, I har en god vinterferie. Så vi ses, gør vi.